Hej og velkommen til en ny dag her i mit liv. I dag er det onsdag, og ja, jeg skal jo have botræning i dag. Og jeg er lige ved at så opdatere Grand Theft Auto på Steam, streg installere det. Og grund til at jeg siger streg installere det, det er fordi i går aftes, altså tirsdag aftes, der prøvede jeg åbenbart et eller andet, fordi at min SSD-disk, den der på 931 GB, den siger, at den er ved at være fyldt op. Og så vil jeg prøve at flytte alle mine spil hen til min 2 TB harddisk, men fordi der siger den, at den ikke har noget plads på eller spil på og sådan noget. Og det synes jeg er ret træls, fordi jeg vil gerne blive ved med at have plads på min SSD. Så det er rigtig træls. Og så mærkte jeg, at da jeg prøvede at flytte den over, det gik sådan fint nok. Altså, jeg er lidt i tvivl om, jeg har gjort det rigtigt, men så der, at jeg flyttede den over, der blev GTA 5 åbenbart fjernet fra mit skrivebord, kan I se her. Det plejer at ligge her ved siden af Google Chrome GTA 5, men den forsvandt, da jeg overførte den til min harddisk, eller altså til min, ikke min SSD, men min anden harddisk. Der forsvandt den fra skrivebordet. Og så da jeg skulle flytte over igen, så kom billedet ikke frem og sådan noget, og så kom der frem, at spillet det skulle opdateres og sådan noget pis og lort. Så nu er jeg lige ved at så opdatere det. Det var godt, jeg satte den i gang nu, fordi den siger sådan 19 timer og 50 minutter og sådan alt muligt. Og før der sagde den en dag og en time, og ja, den ruller rundt i alt de der, hvor lang tid det tager og sådan noget. Sidst jeg var ved altså at installere det på min nye computer, der tog det jo næsten hele den til kl. 12 om aftenen, så det er vist godt, jeg har sat den til at så opdatere nu. For nu kl. 08:51, så har den hele dagen til det, hele den til i aften, tænker jeg. Det burde være nok. Nu kl. 08:51, så 9 minutter, så kl. 9, og så skal jeg til at gå rent og støve af og alt det der. Så velkommen til en ny dag her i mit liv. Så er jeg gået i gang med bodtræning. Jeg har fået nyt sengetøj på. Og ja, nu skal jeg tage tørre sengebord af og fjernsynsbord og vindueskarm og sådan lidt hvert. Men det gider jeg ikke lige at filme, fordi det, ja, I har set så mange gange, så det tænker jeg ikke lige, at jeg har lyst til at gøre i dag. Men nu skal jeg i hvert fald lige tage så tør støve alle overfladerne af. Så har jeg fået tørt alle overfladerne af, og jeg hører ret højt musik. Jeg hører Rasmus Sebak, så jeg håber virkelig, at I kan høre noget. Men det burde de gøre, fordi den her mikrofon, den er så god. Og juhu! Der er kommet 3 streger på mit spil nu. Jubi! Og der står stadig 12 timer og sådan noget der. Men man kan ikke rigtig stole på den, som sagt. Men juhu, der er kommet 3 streger på. Woohoo! Eller noget. Så nu skal jeg tage og pusse spejlet, og så skal jeg støvse bagefter. Og så, når jeg har gjort det, så skal jeg have hjælp til at pakke svømmetasken til på fredag. Og så er jeg faktisk færdig med botræning, og så skal jeg lige med ned i byen en gang her i dag. Fordi det kan jeg lige så godt gøre, som jeg. Nu når jeg den installerer GTA, eller opdaterer GTA 5, så kan jeg lige så godt få tiden til at gå med en anden, men nu skal jeg i hvert fald lige pusse spejlet. Nu har jeg jo fået tørt pusset spejlet og sådan noget, og det kan jo godt være, at jeg har sagt det her en gang før. Men det her, man bruger til at pusse spejlet med, det lugter altså virkelig af noget virkelig kraftig spiritus. Eller det lugter i hvert fald virkelig meget af røv. Det er virkelig det er så klamt. Så har jeg fået støvs ud hele mit værelse, og jeg har fået pakket svømmetask til på fredag. Og det her, det er faktisk fjerde gang, jeg er ved at prøve at lave det klip her, fordi de 3 første gange, der kom det hele tiden en pædagog ind og forstyrrede mig og sådan lidt. Det var mega lidt træls. Og så for at sige, at hun lige opdaterer mig om, hvornår de finder ud af, at vi skal en tur ned i byen, og så kom hun næsten lige 1 minut efter, og så sagde, at vi skal ned i byen. Og det var også imens, jeg var ved at lave et klip til bloggen. Så det, ja. Men ja, vi har været nede i byen nu, og når jo efter der jeg var færdig med at så støvsuge og havde fået pakket svømmetaske og sådan noget, der havde jeg lige nogle Razer klistermærker fra Razer, altså mit Razer tastatur og sådan alle de der Razer ting jeg har. Og dem havde jeg 2 pakker af, og der var 2 klistermærker i hver pakke. Så
Det var 4 i alt, så det var jo bare dejligt. Og de 3 af klistermærkerne har jeg sat på min computer. Her kan I se. Her på række, det er en slange. Er 3 slanger, det ser rigtig flot ud, synes jeg. Og så har jeg også lige fået sat et Razer-klistermærke på min dør, altså ude på den anden side af døren ved siden af mit navneskilt. Så det er jo bare alle tiders. Og ja, og med hensyn med GTA 5, den er kommet lidt videre sidst jeg kiggede, der var den på 4 streger, nu er den på 6 sidst jeg kiggede. Så det var altid fremskridt, og der står stadig sådan med, ja, I kan se, at den er overhovedet kommet over det der tekst, der er nu med stregerne, så det er noget ret træls noget. Men ja, der vi jo havde været i byen, og vi skulle på vej hjem og sådan noget, der var vi lige inde om Labtech Data på vej hjem, fordi at efter jeg havde fået min stationære computer, den har jeg jo ikke nogen kortlæser i, nogen SD-kortlæser i. Og det kan jeg tydeligt mærke forskel, fordi når jeg overfører videoklip til min bærbar, og der SD-kortlæser i, der går det meget hurtigt. Og når jeg gør det på min stationære, med, hvor jeg tilslutter med kabel, der går det langsommere. Så SD-kortlæser, det er altså det bedste. Så jeg har købt sådan en her nede i Labtech Data, til, som der hedder USB 2.0 card reader, kan I se her. Sådan her ser den ud. I kan få et lidt bedre review af den her lige om lidt. Men ja, den købte jeg lige. Den kostede 99 kroner i Labtech Data, så det var faktisk overhovedet, fordi det var så dyrt. Jeg troede sådan en, der ville være dyrere. Men så er det nok heller ikke verdens bedste kvalitet. Men ja, ham der manden jeg købte af i Labtech, han sagde, han fortalte, der var micro SD-kortlæser i og nogle andre SD-kortlæser i, så det er jo altid dejligt. Men jeg stiller lige kameraet ned, og så kan vi åbne den sammen. Jeg har fået stillet kameraet på mit skrivebord, og jeg har lige min iPad her ved siden af, så hvis jeg kigger den her vej, så er det fordi, at jeg lige skal se, hvad den billede det ser ud, når jeg optager og sådan noget der. Men ja, sådan ser æsken simpelthen ud her. Sådan ser den simpelthen ud, æsken. Der, hvor der står tekst og sådan noget, lige heroppe, kan I se. Kan I se her? Jeps. Og den også lige hernede og sådan noget, der er der lige et par små billeder af SD-kortlæseren. Men ja, lad os få den flået op. Der er sådan noget tape her bagpå, som man lige skal løsne. Og så kan man ellers bare flå den op her. Og der var lige noget pap noget der, det skal vi lige her op igen. Og så er den lige her. Og så kan vi... der er noget mere. Ej, det var en brugsanvisning. Den skal vi ikke bruge ned på gulvet med dig. Og så er der noget mere pap. Det skal ned på gulvet med dig. Og så her har vi SD-kortlæseren, og så har vi et kabel. Lad os starte med kabel. Det er sådan et sølvkabel her. Det er faktisk ret flot. Det er faktisk rigtig flot kabel, hvis jeg selv skulle sige det. Der sidder lige sådan nogle strips på alle kablerne, når man køber dem for at holde dem sammen. Dem skal vi lige have. Ligger lige her. Okay, så det er et synderligt langt kabel, så kan det faktisk godt være, at jeg skal bruge min USB-hub alligevel. Nu må jeg lige se. Men det er da et flot kabel, med hvor det ligner, at det er sølv og sådan. Det kan jeg rigtig godt lide. Og så, det var den her. Den går også lige ned på gulvet. Det var tæt på, at jeg ramte min computer der. Flot. Og det... Ja. Nej. Der er der mange port, hold da kæft. Der er både port her. 2, 4 port her. Og så er der en her, og så her en, man stikker strømstikket i. Så det er jo bare dejligt. Der er både til det store SD-kort, som jeg har bruger i mit kamera, og der er til micro SD-kort og alle mulige andre SD-kort. Så det var jo bare lækkert. Og det hedder Logilink. Logilink, kan I se her. Logilink. Og så har vi kablet her, og så skal den ind.
her. Sådan der. Så skal den bare lige sættes i computeren. Og kunne vi, om den kan nå fra computeren til... Den kan godt nå, men så ligger den altså sådan her. Sådan her, og så er kablet dernede. Så jeg ved altså ikke helt, om jeg alligevel skal tage min USB-hub i brug alligevel. Men det finder jeg selv ud af lige her off-cam. Men ja, nu har jeg da fået en SD-kortlæser, så nu kan jeg overføre hurtigere end hvad jeg kunne før, så det er jo bare dejligt. Vi har faktisk fået spist frokost nu, og så der hvor jeg sagde, at jeg var lidt i tvivl om, hvor jeg skulle placere min USB eller min SD-kortlæser hen. Den kan godt være der og så ned, men så kan den kun være hertil. Og så nu, og det gider jeg ikke rigtig, fordi så er det nemt til at ryge ned oven i computeren og sådan noget, så magter jeg ikke. Og så havde jeg fundet min USB-hub frem, fordi som jeg kunne få flere USB-stik i, eller få flere, fordi at, ja. Men det kom jeg så lige i tanke om, det kan jeg jo ikke, fordi den forlængerledning, jeg har bag mit skrivebord, altså dem, jeg har i min stik i og sådan noget, der er der fire stikkontakter i, og jeg skal jo bruge et stik til min USB-hub. Der er der også en stik i, man skal slå til strøm, både strøm og USB. Men så fandt jeg heldigvis, lige i tanke om, jeg havde en ekstra forlængerledning til at ligge i min øverste skuff. Så en forlængerledning, jeg havde tænkt, jeg skulle gemme til, når jeg fik købt noget lys til, når jeg skal lave YouTube og sådan noget der. Men så fandt jeg ud af, at den som der, jeg bruger til, jeg har sat alle mine ting i nu, der er der kun fire stik i, og den her, der er der 6 i, og jeg skal kun bruge et til stik, og jeg skal jo ikke bruge så mange stik her til de sæt lamper, jeg skal bruge til at lave YouTube-videoer med, dem skal jeg kun bruge 2 stik til. Så kunne jeg lige så godt skifte den her ud med den her, fordi den her, der er der flere stik i end den der over. Og så den, som jeg bruger nu til alle mit strøm, den kan jeg bruge til de der 2 lamper der. Så kan jeg sådan gå og bruge den USB-hub der, fordi så kommer der ikke mere, flere kabler sådan ned fra min computer og sådan noget der. Så det er jo bare lækkert, så nu vil jeg gå i gang med at skifte den der forlængerledning der. Så har jeg fået rodet med lidt ledninger, men prøv at se her. Jeg har fået sat kortlæseren op her, juhu! Nu kan jeg lige vise jer, hvordan jeg har fået det gjort. Jeg har fået skiftet den der forlængerledning ud, så nu er der et stik til overs, dejligt nok. Og så har jeg sat min USB-hub dertil, hvor jeg både lige har sat min batteri i topledning og så den der SD-kortlæser til. Så ja, det var dejligt, at jeg lige fik gjort det. Og så lige et tip til jer, som der har Steam og har GTA 5 på Steam og alle mulige andre spil. Eller I skal tage og downloade spil på Steam og sådan noget. I kan nok godt se på min Steam, at GTA 5 Focus. I kan nok godt se, at jeg ikke har GTA 5 på min Steam. Og det er altså fordi, at det er altså fordi, der jeg skulle skifte forlængerledningen ud, der tænkte jeg bare ikke på, at man skulle slukke computeren, før man hev stik ud. Så jeg hev bare stik ud af forlængerledningen, og så slukkede min computer. Og så da jeg startede op igen, så var GTA 5 fandme slettet fra Steam af. Så det er lige et godt tip til jer derude, som der skal installere spil og sådan noget. Lad være med at hive stikket ud på jeres stationær, imens den er ved at downloade spil. Det er simpelthen så dumt, men ja. Så har jeg lært den lektie, så kan jeg forhåbentlig huske det til en anden gang. Så nu skal jeg
lige købe det tilbage. Så ja, så de penge, jeg havde tænkt mig, at jeg skulle gemme til Red Dead til Steam, de bliver brugt til GTA 5 nu. Så lad være med at gøre det samme nummer, som jeg har gjort i dag. Det, I fortryder det bare 100% bagefter. Så ja, men nu vil jeg lige have en GTA 5 tilbage. Nu er klokken 12:53, og så om 7 minutter, så klokken 1, og så der skal vi i café og sådan. Så jeg kan lige nå, og så starte GTA 5, og så... Jeg er ikke sikker på, at jeg forstår. Så jeg kan lige nå, og så købe GTA 5 tilbage, og så lærer den bare, min computer bare stå tændt, og så imens den installerer GTA 5. Så ja, men lad være med at gøre det samme, som jeg har gjort. Det, I fortryder det bare. Ja, det der, som jeg sagde før, det der med GTA 5, det var så ikke rigtigt, fordi der jeg lige var inde og så led lidt på Steam og sådan noget. Der var stadig i gang med at så eller opdatere, så det var jo kun godt, at jeg ikke blev nødt til at så købe det igen. Så det var lige min fejl, det som jeg sagde i denne klip, så ja, undskyld mange gange. Men det var kun godt, at den stadig var der. Så har jeg stadig råd til Red Dead, når det udkommer til Steam, heldigvis. Så har jeg fået fri for spillecafé, og vi fik endda fri lidt tidligere, end hvad vi plejer. Normalt får vi fri 14:30, men nu klokken er altså 14:13, så vi fik fri sådan med 14:08 eller sådan noget. Så det var jo bare mega lækkert, at vi fik før fri. Og ja, den opdaterer stadig GTA 5, men det gode er, den er snart halvvejs, og der er det, jeg var ved at sige, inden mit kamera det slukkede, fordi det var løbet tør for strøm, det var at jeg ville fortælle jer, at det der med GTA 5, der er stadigvæk lidt tid endnu, men, eller meget tid endnu, men den er næsten halvvejs, snart halvvejs, prøv at se her. Nu er den i hvert fald over teksten her, men der er stadig sådan skiftet mellem 5-10 timer og sådan noget. Men den er ikke så langt fra at være halvvejs, så det er jo altid dejligt. Så nu tror jeg bare, at jeg vil sidde og så slappe lidt af med noget YouTube og så hygge lidt med det. Nå jo, jeg ved ikke om I kan huske det, men jeg nævnte i et par vlogs, at jeg ikke kunne få lov til at redigere gamingvideoer på min stationær. Og det var ikke det der med, fordi den ikke gad at eksportere. Det var et eller andet med, når jeg jo importerede den gamingvideo, jeg havde optaget med GeForce Xperia, og så eksporterede den ind i mit redigeringsprogram, Hitfilm. Så dernede, hvor videoen den ligger, og så skal jeg trække den ned på min tidslinje, altså hvor jeg kan klippe i den og sådan noget. Der var der jo hele tiden sådan en gul trekant, og så var der ikke noget lyd på og sådan noget. Det var mega træls. Og så når jeg havde overført klippet fra min stationær til min bærbar ved hjælp af min eksterne harddisk, der kunne jeg godt redigere den fra min bærbar. Men det er løst det problem, fordi i går eftermiddags, i tirsdags, der gik min computer, der jeg skulle slukke min computer, der sagde den åbenbart, at den skulle opdateres. Så trykker jeg på sluk og opdatere. Og så viste det sig sat med, at da min computer var færdig med at så opdatere, så havde jeg allerede liggende et lille bitte klip på min computer fra skærmoptagelsen med det der GeForce Xperia der, og så prøvede jeg det. Det virkede rigtig godt, der var lyd på alt muligt lækkert noget, også ind i redigeringsprogrammet. Men så, det var også nogle gange sket sådan på min station, at hvis jeg ventede lige i 40 minutters tid eller sådan noget, så kom den frem igen med lyd og sådan noget. Det har været sådan lidt mærkeligt, men det har jeg så været. Men så der, at jeg lavede en ny optagelse, som der ikke var sådan, som det var et minut eller 10 sekunder siden, jeg havde lavet og sådan noget. Der virker det også, så det var åbenbart bare en opdatering, der skulle til min computer, den skulle have, for at jeg kan redigere gamingvideoer, uden at den siger det med, at der ikke er noget lyd på. Så nu kan jeg redigere gamingvideoer på min stationær, så det er jo bare lækkert. Så har jeg fået siddet lidt ved computeren, og jeg har også set lidt YouTube-videoer og sådan noget, og nu er jeg lige ved at så overføre en video fra min iPad
til min stationer via Dropbox, og det er så en video fra min konfirmation, som jeg åbenbart ikke har liggende på min computer endnu. Mærkeligt nok. Men ja, nu er klokken 15.03, og jeg har lige fået besked på, at Olle og David, og kender du det, har lagt en ny video ud. Kan jeg se her? Olle og David har uploadet Beanbusle Challenge. Og kender du det, har uploadet pakker hinanden ind som gaver, spørgsmål, bedste julegave til mor med Rebecca. Ja, så det skal jeg tage at sige nu. Det skal nok blive mega fedt, så det skal jeg sidde og hygge med nu. Så har jeg fået set lidt YouTube-videoer, og ja, nu om 8 minutter, så er klokken 4, så nu tænker jeg faktisk, at jeg lige vil køre ned i gruppe 3 for at se og finde David, fordi at så vil jeg lige spørge mig, om han ved noget om det der med lagringspladsen, som jeg har fortalt jer om i sidste vlog. Og hvis han ikke kan finde ud af, så må jeg gå til jorden computer, når jeg kommer hjem om to weekender. Så ja, så nu til, men jeg håber i hvert fald, at han kan fortælle mig, hvorfor den gør det med lagringspladsen. Det håber jeg i hvert fald. Nu er det lidt tid siden, og vi har faktisk fået spist aftensmad nu. Vi fik bare rester fra frokostdag. Der var lidt kartoffelmos, og så var det frikadeller og sådan. Det var mega lækkert, så jeg fik en portion kartoffelmos med ketchup på, og så en frikadelle. Og så med vedrørende det der, jeg sagde i sidste klip, det der med David og lagerplads på min PC. Han sagde lige, at han ikke rigtig havde tid lige der, så han skulle lige hjælpe nogle andre nogle først og sådan, eller sådan noget. Så jeg ved ikke helt, hvad jeg gør. Jeg har stadig været så downloadet den der video fra min fødselsdag til min gamingcomputer. Og nu er den kommet så langt med at så downloade til min gamingcomputer. Så det skrider fremad. Så ja, nu ved jeg ikke helt, hvad. Nu er klokken 17.03, så vi er 17.04 nu, så vi har faktisk spist aftensmad tidligt i dag, men det er sikkert et eller andet, fordi at nogen de skal i en eller anden kirke og synge kor eller sådan noget her fra Limfjordskolen eller sådan noget. Jeg vil gætte på, at det i hvert fald er derfor, at vi spiser så tidligt. Så ja. Men ja, jeg har jo fået lavet lidt værd. Jeg har fået skiftet min forlængerledningsting, og så fået sat min SD-kort læser op her, og så mit batteri oplader her, og så min USB-hub der med SD-kort læser sat til og batterisæt, og så med anden forlængerledning herinde bagved. Så det er dejligt, at jeg fik gjort det, men nu tror jeg bare, at jeg vil prøve at køre ned i gruppe 3 igen, og så se om jeg kan få David med. Det er i hvert fald et forsøg at være med, ellers så ved jeg ikke helt, hvad jeg vil lave. Så har jeg haft besøg af David, og han fortalte mig lige lidt om det der lagerplads og sådan noget. Og det er åbenbart, som det skal være. Man kan godt gøre sådan, at alle ens ting, de rører over i den midterste, altså i D'eren, når man henter ting og sådan noget. Men så fortalte han også sådan, at disk C er fyldt helt op, så begynder D'eren bare at blive fyldt op. Når C'eren den er fyldt helt op, så begynder den at lægge alle tingene over i D'eren. Så det er bare nok, som det er, skal være. Men nu har jeg i hvert fald fået det at videre på det på plads, så det var jo bare dejligt nok. Jeg tænker, at jeg vil til at så runde vloggen af. Og det der med, at jeg bliver så opdateret GTA 5, det er... Den kommer meget langt nu, men der er stadig et stykke. Den siger stadig sådan cirka 2 timer og sådan 20, der omkring 30 og sådan noget. Og så det der med, at GTA 5 det ikke var ude på mit skrivebord mere. Det har jeg også fået tilbage. Yuppie! Og det var ikke David, der hjalp mig med det. Jeg gjorde det selv. Men så det var jo bare dejligt nok, så nu alt, hvad jeg havde spørgsmål og problemer med, alt det er løst nu. Så nu burde jeg forhåbentlig ikke få flere problemer med mit redigeringsprogram, eller med mit optagelsesprogram, eller sådan noget der. Så det var bare dejligt nok. Så hvis du godt kunne lide at se med den her dag, og når jo,
Og så har jeg jo også købt en SD-kortlæser i dag i Labtec Data. Og så har jeg rodet lidt med kabler og ledning, forlængerledning, og skiftet forlængerledning ud med en, der er lidt længere, der har lidt flere stik i sig og sådan noget. Så det er jo bare dejligt. Så nu er min SD-kortlæser lige her. Så er den dejligt nem at få til, og mit batterisæt der lige der til opladning. Og så det sidder i min USB-hub, som der er her inde bag min computerskærm. Som jeg kan se, så få ledninger som overhovedet muligt. Jeg kan stadig lige se nogle ledninger her ved computerskærmen, og så bagved og sådan noget, men det er lige meget. Det vigtigste er bare, at jeg kunne prøve at få dem gennem så meget væk som overhovedet muligt. Men ja, hvis du godt kunne lide at se med den her dag her, så må du gerne like og abonnere min kanal og skrive kommentarer. Så ses vi i morgen til en ny dag her i mit liv. Men indtil da, så hej hej!